Velkommen til Mango Efterskole. Hvor er din mad hen? Jeg ikke lige mig. Den er slemt, den her. Der skal mere. Meget mere. Det er jo fucking slemt, det der. Mere. Det er dumt, det her. Det er faktisk en mango-agtigt. En til sidste skefuld. Dum mango. Det bliver stærkt, det her. Det er ren chili, det er ikke blandet op med tomatsauce eller noget. Var det stærkt? Det er grimt. Han er stadig. Der er Ole! Nej, okay! Vegetar. Dog! Nej, ikke røv! Au! Det var JD. Jens, må jeg godt sidde? Kan du lige fortælle, hvad der er sket, Oliver? Der er en idiot, der har spurgt vand på mig. Det skulle Oliver. han ikke have gjort. Der er en computer, så det kan vi lige så kan vi face ham? Det kan vi da godt gøre. Jeg elsker fed pik i mit lille lortehæng. Lortemærk. Hvordan går jeg nedad? Jeg tager den her pis ting, og den gider ikke. Skriver du en roman, eller hvad? Fuck, hvor er du lækker. Jeg har sagt det før du tog hjem, men kunne ikke tage mig sammen til det. Du er fucking lækker, og jeg synes alle skal vide, at jeg vil have dig. Du skal være min, hvordan fanden gør I det? Fuck, hvor er du lækker. Jeg har sagt det før du tog hjem, men kunne ikke tage mig sammen til det. Du er fucking lækker, og jeg synes alle skal vide, at jeg vil have dig. Du skal være min, ingen skal vi komme med her. Anden skal røre dig, for du er en fucking diamond. Oh baby, shine bright. Så er jeg en homo. Fucking love you. Big boobs, babe. Fed fucking pik.
pik. Hvor er Oliver henne? Olle!